Hvad er jazzklaver? Det er klaverspil, hvor akkorder, i stedet for at være sådan almindelige treklange, så er de udvidet til at være fireklange. Og skalaer, i stedet for at være traditionelle, så er det som regel nogle mere utraditionelle nogen. Melodierne, de er mere rytmiske, i stedet for at lyde sådan her. Så er de synkoperede, som det kan hedde, for eksempel sådan mere rytmiske. Jazzklaver er klaverspil, som udfordrer lytteren og musikeren. Men som også beriger, fordi den tør udfordrer. Og først og fremmest er jazzklaver klaverspil, som man bliver glad i låget af, eller dybt berørt over. Velkommen til Rosenkær foredrag nummer 3. Tre jazzpianister, Mathisen, Petersen og Camilo. The red tie's on, so prepare to get going. Well, all right, but ease in now. Dette Rosenkær foredrag er en hyldest til tre jazzpianister, og jeg har udvalgt disse tre, som umiddelbart kun har det til fælles, at de på hver sin måde har appelleret til mig med deres swingende og smittende spilleglæde, kombineret med stor virtuositet. Det er danske Leo Mathisen, kanadiske Oscar Peterson og dominikanske Michel Camilo. Take it easy, boy, boy. Go to your home, smoke a cigar. Take it easy, boy, boy. Let the others do the hard work for you. Take it easy, boy, boy. Spend every dime and have a good time. Got no time. Take it easy, boy, boy. Let the others make the money to you. Nah, if you don't do what I say, ah, then you will soon grow old and gray. Just look out, be glad and gazing. Ha, ha, singing, hey, hey. Take it easy, boy, boy. Go to your home, smoke a cigar. Take it easy, boy, boy. Let the others do the hard work for you. Take it easy, boy, boy. Go to your home, smoke a cigar. Take it easy, boy, boy. Let the others do the hard work for you. I'm sorry, but I ain't got no cigar. Martin Clausen. Bjarne Christensen. Take it easy, boy, boy. Sådan sang pianisten, komponisten og entertaineren Leo Mathisen, født den 10. oktober 1906, opvokset med en far, der syntes, han skulle gå handelsvejen, og at det der med musik var en alt for usikker levevej. Unge Leo fik en plads i Gravengårds musikforretning i København og stiftede bekendtskab med tidlig jazz og udgivelser fra Amerika, ikke mindst Fats Waller, som blev hans største inspirationskilde. Cigarrygende og altid med lystige og opmuntrende kommentarer til medmusikanterne skabte Leo sin egen stil, som ikke var helt forskellig fra Fats Wallers. Faktisk var Fats Waller engang i København, hvor der var nogen, der sagde, at I skulle lige komme ned i en sidegade og høre en pianist, der spillede. Det var Leo Mathisen. Og Fats Waller skulle efter sigende have hørt 3 minutter af Leo Mathisens musik, hvorefter han sagde, ham gider jeg ikke at høre, han spiller fuldstændig ligesom mig. Det tror jeg nok ikke er helt rigtigt, for Leo Mathisen havde i den grad også sin egen stil. Som komponist og orkesterleder var han aktiv fra 1920'erne og helt frem til 1953, hvor sygdom tvang ham til at forlade musikscenen. Han blev et stilikon og en af dansk guldalderjazzes vigtigste skikkelser, og det kan jeg høre den mindste generation også er enig i. Og selv har jeg elsket hans musik, siden jeg første gang hørte den som dreng.
Den vigtigste grund til, at jeg forelskede mig i Leo the Lion, som var hans kælenavn, det var, at musikken osede af spilleglæde. Det swingede, og der var hold on i orkestret. Små tilråb som "Take it to town" eller "Your trombone is burning up" var en fast del af lydbilledet. Og det var, som det hedder på jysk, svært at bevare modviljen, når Leo fyrede op under de swingende kedler. Leo Mathisen var en fantastisk komponist og skrev mange af datidens hits. Dem vi alle sammen kender bedst er sikkert "Take it easy" og "To be or not to be". Swingpjatterne, som swingmusikkens tilhængere kaldte sig, havde en jargon, som altid var på amerikansk. I stedet for "hej hej", så sagde man "how how", hvilket også blev titlen på et af Leo Mathisens numre og også en af hans plader for øvrigt. Under 2. verdenskrig var det dog illeset af besættelsesmagten at synge på engelsk. Men Leos sange var allemands eje, så han behøvede bare at synge da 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 da, så kunne alle sangen. På den måde klarede Leo sig over for tyskerne, da han i 40'erne sang den på restaurant München, hvor han optrådte helt frem til 1949. Leo Mathisen blev symbol på den danske sjæl med hans underfundighed og humoristiske charme i en tid, hvor det med depression, økonomisk krise og tyskernes besættelse ellers kunne være ganske svært at bevare optimismen. En enkelt sang blev det også til på dansk, nemlig historien om de 24 røvere. Men ud over disse meget velkendte Mathisen Evergreens, så lavede han også en række mere skæve sange, som hver har deres egen særlige charme og humor. Blandt andet sangen "We're Mugging Lightly", som handler om den danske folkesygdom, at brokke sig. Nu med brok. Leo Mathisen havde sit eget orkester fra 1936 til 1953, og der findes mange anekdoter om ham. Jeg skal kun holde mig til nogle få af dem. En gang en fuld mand dejsede om på dansegulvet på restaurant München, kvitterede Leo med at synge "Take it easy, boy, boy". Men selv havde han et opfarende sind, hvorfor hans musikere elskede at drille ham. De spillede numre i andre tonearter end planlagt, hvortil Mathisen replicerede: "Hvem har flyttet klaveret 4 cm til højre?" Han elskede kriminalromaner, og en gang på en turné i Sverige sad hans daværende trompetist, Jørgen Ry, ham der senere blev komiker, klar og flåede bogen ud af Leo Mathisens hænder, just da han var kommet til den side, hvor mordet skulle afsløres. Jørgen Ry smed bogen ud af bilvinduet, hvorefter Leo Mathisen for op i raseri og fyrede ham. Men det viste sig, at Jørgen Ry havde købt en identisk bog til Leo, slået op på præcis den side, han var kommet til. Af musikere fra Mathisens orkester er det mest trompetisten Erik Parker og saxofonisten Henry Hagemann, som satte deres præg på musikken.
Og sammen havde de stor succes overalt i Danmark, og også en smule i Sverige og Tyskland. Som alle andre jazzmusikere drømte Leo også om at få sin musik udgivet i USA, og det lykkedes faktisk med to numre, paradoxalt nok to af de numre, som næppe huskes i dag, nemlig balladerne Song of Souvenirs og Long Shadows. Leo Mathisen døde efter længere tids sygdom den 16. december 1969 og regnes i dag sammen med Svend Asmussen, Børge Roar Henriksen og Kai Evans for en af de vigtigste figurer inden for dansk guldalderjazz, altså den jazz, som spilledes i Danmark i swingtiden. En anden pianist, der altid har stået mit hjerte nær, er Oscar Peterson. Født i Canada 1925, død den 23.12.2007. Og det ved jeg, for jeg kan huske, at jeg stod og vaskede op den lille juleaften og hørte i midnatsradioavisen, at Oscar Peterson var død. Af mange er han kaldet den mest swingende jazzpianist i hele musikhistorien. Jeg stiftede bekendtskab med ham allerede som ganske lille, da jeg godt kunne mærke, hvor godt det vuggede afsted, når radioen, og det har sikkert været P1, nej det ved jeg ikke, men spillede et af hans numre, nemlig fra hans legendariske trioudgivelse fra 1962, nummeret Night Train. 1, 2, 3, der. Tak. At gennemgå Oscar Petersons diskografi er næsten ligesom at bladre i en telefonbog over København. Over 200 titler har han indspillet. Ofte 8-10 stykker per år. Topscoren er året 1957, hvor han indspillede 17 LP'er. Men der var der også mindre produktive år, for eksempel 1954 eller 1964, hvor der kun blev til sølle 5 pladeudgivelser om året. Oscar Peterson startede med at spille klaver som 5-årig, og før det spillede han også lige trompet. Som barn af et af de sorte kvarterer i Montreal, mødte han den tidlige jazz i 20'erne. Med faren som musiklærer blev der øvet skalaer hver dag, hvilket var med til at grundlægge Petersons virtuositet. Der blev både øvet klassisk og jazz, men han havde en særlig forkærlighed for ragtime og boogie-woogie.
Se, ragtime, det er sådan en ganske særlig stil, hvor venstrehånden spiller sådan nogle lidt kantede figurer. To bastoner i hver takt, ligesom for eksempel i den her. Den her stil, ragtime, og det var han helt vild med. Se, i Boogie Woogie, der er pulsfornemmelsen fordoblet. Det vil sige, at bassen spiller flere toner, og man har en fornemmelse af, at musikken danser lidt mere afsted. Se, disse stilarter mestrede Oscar Peterson, som sagt, allerede som barn. Og som 14-årig deltog han i en konkurrence, arrangeret af Canadian Broadcast Corporation. Han vandt konkurrencen og droppede straks derefter ud af skolen for at spille, og han spillede på barer og i restauranter og i et ugentligt radioshow. I den forbindelse der blev han opdaget af agenten Norman Granz, som i en taxa på vej til lufthavnen i Montreal hørte den unge Peterson spille live i bilradioen. Og han blev så betaget, at han dirigerede taxaen om og kørte hen til radiostationen for omgående. Det var dengang, der var rigtige agenter til. Han dirigerede taxaen om og kørte hen til radiostationen for omgående at møde denne utrolige pianist. Han introducerede Oscar Peterson ved det store Jazz at the Philharmonic i Carnegie Hall i New York i 1949, og dette blev startskuddet til en kanon karriere. Først og fremmest indspillede Oscar Peterson nummer, skrevet af andre, men han komponerede også selv. Han lavede dueplader, trioplader, kvartetplader, kvintetplader og plader med store ensembler, big bands, symfoniorkester. Han begyndte at turnere verden rundt og blev en af de instrumentalister, som også tryllebandt publikum fra andre rækker end det traditionelle jazzpublikum. Ikke mindst hans komposition, Hymnen til Freedom, betog mange og spilles den dag i dag verden over i alverdens versioner. Hans bedste indspilninger anses at være dem fra 1960'erne og begyndelsen af 70'erne, hvor han blandt andet raffinerede trioformatet, hvilket vi også forsøger på her, til noget ganske særligt: klaver, kontrabas og trommer. For mig personligt står Night Train-udgivelsen som den ypperste, ikke mindst nummeret Sea Jam Blues, som udmærker sig vel ved, og det kan I lægge mærke til nu, når vi spiller det, at temaet, melodien, vokser ud af én enkelt tone. Når man har hørt temaet, som faktisk kan spilles med én finger, så udvider man det, så spiller man det med det, der hedder blokakkorder, som er flere toner samtidig, men stadig det samme tema, så kommer der en solo, som kan blive lige så vild, man har lyst til, og endelig så går man ned igen og slutter med den ene simple tone. Genialt, synes jeg. Her kommer nummeret Sea Jam Blues. Thank you.
Fra slutningen af 1950'erne blev Oscar Peterson anset som en af verdens førende jazzpianister. Han indspillede med en lang række af de største stjerner inden for jazzen, blandt andet Herbie Hancock, Ella Fitzgerald, Louis Armstrong, Ben Webster, Coleman Hawkins, Buddy Rich og vores hjemlige Niels Henning Ørsted Pedersen. For blot at nævne nogle få. Udover omfattende turnévirksomhed, så underviste han også pianister i Toronto hjemme i Canada og udgav sin egen jazzlærebog for pianister. Men han undlod aldrig at henvise til, at enhver seriøs pianist burde begynde at øve sig efter Das Wohltemperierte Klavier og The Art of Fugue af Johann Sebastian Bach. Så fik vi det på det rene. Sygdom bevirkede, at Oscar Peterson i sit livs efterår dårligt nok kunne knappe sin egen skjorte. Med sine 125 kilo var hans mobilitet ikke stor, og han blev desuden ramt af en delvis lammelse af hele venstre side. Men ikke desto mindre, så optrådte han stadig, dog med knap så stor virtuositet. Han nåede at spille flere tusind koncerter og modtog 7 Grammy'er gennem sin, hold nu fast, 65 år lange solistkarriere. Det kunne overgået af min lokale cykelhandler, som på et tidspunkt sagde, ja, det kniver lidt med håndskriften, men nu har jeg også været på arbejdsmarkedet i 85 år. Jazzens Maharaja, som Oscar Peterson blev kaldt, døde af en nyrefejl i 2007. Se denne lille 30-minutters kærlighedserklæring til betydningsfulde jazzpianister i mit liv skal nå at runde endnu en af slagsen. Nemlig den latinamerikanske Latin Jazz ekvilibrist Michel Camilo. Som 20-årig hørte jeg denne hurtigt spillende klaverløve for første gang og blev straks betaget af hans smittende og humørfyldte klaverspil. Michel Camilo blandede på en hidtil uhørt måde latinamerikanske rytmer med jazzens tonesprog, og jeg var så duperet, at jeg stod først i billetkøen, da han gæstede Aarhus i 1990. Sig mig, tror han, han er i cirkus, spurgte Bog Unge, en af mine venner, efter at have været hørt inde og høre koncerten, med henvisning til Camilos evindelige kaskader af løbende oktaver og rullende soloforløb. Michel Camilo var ikke i cirkus, men han var i højt humør, og han var virtuos i sin stil, som ingen anden jeg havde hørt. Faktisk gik jeg ud bagefter. Det er noget, jeg meget sjældent gør. Men jeg gik ud bagefter for at møde stjernen. Det er ikke sådan noget, jeg så tit ikke gør, men jeg gjorde det, og han var ikke højere end sådan her. Og så sagde jeg til ham, oh, Mr. Camilo, you play fantastic. Og så, det havde han hørt mange gange. Han ville bare gerne hen til sit hotel, så han sagde, do you have transportation? Og jeg havde en gammel Ford Escort fra 1973, der havde rust i bunden og hul. Så jeg sagde til ham, it's a very old rusty car, and so on, and the seat is not sitting fast, so good. Og så gik vi ud på parkeringspladsen foran Aarhus Musikhus, og da han så bilen, så sagde han, oh, I thought you were kidding. Men han satte sig ind, og jeg kørte ham i min Ford Escort. Og for dem, der kender Aarhus, ved man, at fra Musikhuset ned til Hotel Royal, der er faktisk kun 800 meter. Men jeg kørte selvfølgelig hele vejen af Skyby, hele vejen rundt, så det tog en halv time. Og på den måde fik jeg kørt i min Escort med Michel Camilo. Sådan. Michel Camilo blev født i 1954 i Santo Domingo i den Dominikanske Republik, og som barn af en musikalsk familie fik han en harmonika. Men hos bedsteforældrene stod der et klaver, og som 9-årig bad han sine forældre om også lige at købe sådan et. Han blev sendt til klaverundervisning, og allerede som 16-årig debuterede han sammen med den Dominikanske Republiks nationale symfoniorkester. Hans inspirationskilder var mange, både traditionelle jazzpianister som Scott Joplin, Oscar Peterson, som vi lige har været omkring, moderne jazzpianister som Herbie Hancock, Keith Jarrett og Chick Corea, men også klassisk musik inspirerede ham meget. I 1979 siger en amerikansk bandleader til ham, "You should be in the States." Han flytter til New York, studerer på Juilliard-skolen og får sit første internationale gennembrud, da han på et afbud spiller på Montreux Jazz Festival sammen med latin-musikeren Tito Puente. Den kubanske Latin jazzmusiker Paquito de Rivera var blandt publikum og tog ham straks med i sit band, hvilket bragte ham på 4 års verdensturné. Allerede 1985 bryder Michel Camilo igennem som solist, da han med sin eget nydannede trio spiller i Carnegie Hall og udgiver LP'en Why Not. Med Anthony Jackson på bas og Dave Weigel på trommer skaber Camilo et trio-univers, som for mig er helt eventyrligt, fordi han blander jazzens melodik og improvisation med latinamerikanske rytmer. Jeg elsker den energi, hans musik har, og for mig er den indbegrebet af solskinsmusik, som gør, at man har svært ved at bevare modviljen. Senere komponerer Michel Camilo en lang række numre, som han indspiller solo med trio eller større orkester.
helt op til big bands og symfoniorkester. Og han har blandt andet vundet en Latin Grammy Award og leveret musik til flere film. Han turnerer i dag verden rundt som solist og er blandt de bedst sælgende jazznavne i verden. Han har modtaget en Grammy og en Emmy, og han underviser eksklusivt i USA, blandt andet som gæsteprofessor ved Berklee College of Music, og minsandten om ikke hans hjemland har gjort ham til Knight of the Heraldic Order of Christopher Columbus. Næsten lige så fint som Rosenkjærprisen. Vi skal slutte dette Rosenkjær-foredrag med at spille et af Michel Camilos vidunderlige numre, men inden vi gør det, så vil jeg lige fortælle, at noget af det, der er så fantastisk ved hans spil, og som jeg vil forsøge på at vise her, det er, at han faktisk spiller en slags percussion, altså han spiller rytmisk på klaveret, noget i retningen. Han er altså en slags motorik, fuldstændig som han spiller på percussioninstrumenter, men det gør han bare på klaveret, og det kan der komme nogle fantastiske ting ud af. Jeg skal gøre noget af det nu, men ellers lyt til hans egne plader. Her kommer nummeret, som hedder On Fire. Det er ren livsglæde, og som afslutning på dette Rosenkjær foredrag, så kommer her med min trio nummeret On Fire.